I løbet af mere end 60 år er ICK vokset fra at være en fagforening, først og fremmest med ufaglærte medlemmer, til at være et samlingspunkt for både faglærte og ufaglærte arbejdere, og er det største fagforbund i Grønland. Da fagforbundet blev etableret i 1956, gjaldt der helt andre forhold i Grønland på arbejde og hvad angår livsvilkår for arbejderne. Petroleumslamper var stadig i brug i de mindre steder overalt i landet, da elektricitet kun blev leveret i byerne. Kulfyrede køkkenovne var endnu almindelige i hjemmene. Arbejdet i fiskefabrikkerne var fysisk hårdt, og der fandtes ingen kollektive overenskomster, der som i dag fastsatte rettigheder for lønmodtagerne. Men den faglige bevidsthed var ved at blive rodfæstet til fordel for tanken om bedre arbejdsvilkår og bedre aflønning. Den dristige Hans Berge Gabrielsen førte således an i en arbejdskonflikt i 1947 i kulminebyen Rutledsen. Det huskes som en begivenhed, der førte til en markant lønforbedring blandt kulminearbejderne. Med deltagelse af en række arbejderforeninger, der allerede var blevet dannet på kysten, blev Grønlands Arbejdersammenslutning, GAS, etableret i 1956. Og GAS var navnet, indtil forbundet fik et grønlandsk navn i 1978 med forbogstaverne SIK. Forbundets første formand var kontorist Lars Sederak Svendsen. Siden blev de grønlandske arbejdere gennem deres fagforbund stærke og aktive medspillere i opbygningen af det grønlandske samfund. Første kollektive overenskomster om løn og arbejdsforhold blev indgået. Her skal det bemærkes, at overenskomsterne opererede med lige løn for kvinder og mænd, noget der i den pågældende tidsperiode ikke eksisterede i de lande, Grønland havde forbindelse med. Ligeløn for tilkaldt og hjemmehørende arbejdskraft blev opnået i 1991, og det samme år fik grønlandsk status som primært sprog i overenskomsterne. Så fulgte ordningen med takstmæssig offentlig hjælp. En række fonde blev oprettet til gavn for lønmodtagerne. Fond til oplysning og uddannelse af tillidsfolk. En fond for ferierejser. Og en fond for sociale formål. SISA blev ligeledes etableret som den første grønlandske pensionskasse. Smeden Udar Olsen prægede ICK som dens formand gennem 1960'erne og 70'erne i en klassisk arbejderstil med stærk social profil, som skabte stor respekt. I en beskeden, men stærk fremtoning var han frontfigur i klædt sin karakteristiske anorak og med træsko på i en strejke i Marmorlegminen i 1977 mod et multinationalt selskab. En arbejdskonflikt for ligestilling og for bedre lønvilkår, der gav genlyd i omverdenen og styrkede den grønlandske arbejderbevægelse organisatorisk og moralsk. I slutningen af 1970'erne og i begyndelsen af 80'erne var det Jens Lybert, tidligere faglig aktiv på handel- og kontorområdet og overenskomstkonsulent i GAS, der som formand var primus motor i udbygningen af fagforbundet til et velfungerende netværk i samfundet. I dag er Jeski Bertelsen, der er uddannet som maskinarbejder, formand for ICK.
Det har han været uafbrudt siden 1990 og har således ledt organisationen gennem årtusindskiftet. Hans kendetegn som en markant fagforeningsleder er samfundsbevidsthed og engagement. ICK har gennem sin historie arbejdet for, at de, der skaber værdierne, får ordentlige arbejds- og levevilkår. Og rigtig meget er anderledes end for 60 år siden. Men nye udfordringer trænger sig hele tiden på. Blandt andet tilkalder udenlandsk arbejdskraft i fiskeindustrien, som egentlig kan undgås ved en hensigtsmæssig planlægning og udnyttelse af råvarerne, og ved at gribe tingene an på en anden måde. Derfor er det af afgørende vigtighed, at ICK forbliver et stærkt fagforbund.